Det er gul. Det er mor gul. Det er blå, der kommer der. Det vil sige, den anden, der gik forbi, det grøn. Så det er grøn og gul. Det er grøn, der er tæt med mor nu. Så det er gul, der snakker. Det er grøn og gul. Der var grøn. Nej, grøn. Og blå, der står op. Ja. Ja, det er også bedre end tv, ikke? Den valg, der er tættest på mig, det er gul. Og den, der ligger nede der, det er grøn. Der er grøn. Det er blå. Nu er grøn. Ja, hvad laver I herovre? Gul og rød. Og Milo kommer til. Vi ser her. At det er bare lidt. Jeg tror ikke, der er hvid nok på, skat, til du kan kalde den panda. Men de kan godt lide grene. Ja. Det er godt. Ja, skat. Ja, ja, så kommer I alle sammen. Siger, har du tid til at nus? Har du tid til at nus? Har du tid til at nus? Ja, rolig. Ned. Du ved godt, jeg siger, at du skal ned.